Come on, Peter. Come on, King. Come on, we will. Gavitas and hot glass of cognac. Ah, dear for lead for two. Gavitan, he? Dear for my do. Gassen, here so halle. You, ye betüdi am Zarias. Vom Wein her hin kommen wir vorbei, die Klanggewehr. Wir hören in der Rohr. Moor, moor, moor. Ihr Gruß. Måske er lille barn, der er blevet væk. Det er i lommen ved værket. Så var det Hansen, som vi ham, der stammer. Han tog op det på mor, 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 mor. Ja, den er betydelig skrab. Også jeg er dybrystet. Jeg går forbi lange linjer. Pludselig ser jeg en lille dreng komme løsende og springe på hovedet ud i bølgen. Jeg kaster jakken og vil springe efter ham. Så går der en marinesoldat og siger, behøves ikke, min gode mand. Han er bydreng på undervandsbåden. Bum, bum. Jeg søger en barnepige. Hvor gammel er barnet? 97. Bedstefar går i barndom. Hvordan har din kone dig? Fin, fin. Hun har været far ude at rejse. Jamen, du sagde jo til mig, at du rejste alene. Ja, men hun var med som bagage. Hun lagde en sæk. Jamen, troldvæsene. Troldvæsene. Jeg sagde, at den indeholdt glas. Og da han sparkede til sækken, så lagde hun inden i og sagde, kling, klang. Så er den klar. Så er den klar. Er du forlovet? Nej. Den kvinde, jeg skal have, hun er ikke født endnu. Lad os tage den pilsner, mens vi venter. Ja, det er nogle briller. En dommelig oplevelse i formiddag. Jeg kommer ind i en blomsterhandel og spørger damen, om hun har en pæn potteplante. Så siger hun, her er en, der egner sig fortrinlig til at dørke sin stue. Nå, købte du den? Nej, jeg tror ikke, jeg bor på tredje sal. Høj, gå. Har du hørt den med mig? Ja. Jeg kom sent hjem, forstår du. Gitterporten var låset, og jeg havde ingen nøgle. Nå, men situation? Ja, tosset. Og så i min vonde, så tiltaler jeg en ung dame. Hvad sagde hun? Hun gav mig et svar, der går med så flad, at jeg kunne gå ind imellem jernstængerne. Du er vel danne? Ja. Det er godt refrænt, du. Ja, det er det. Den er penge link. Ja, det er stort. Men der bliver nu der plads til den på denne plade. Vi tager den på den næste. Farvel så længe.